Det er super hårdt at køre sådan en lang enkeltstart i den varme her. Man kan sige, at vi har heller ikke kørt særlig mange enkeltstarter hjemme. Der har ikke været nogen licens enkeltstarter overhovedet i Danmark i år jo. Så på den måde er det lidt svært at finde rytmen. Men altså alt i alt synes jeg, at det gik meget godt. Jeg kan jo se, at min power er lidt nede i forhold til, kan man sige, hvad jeg regner med at køre på sådan en. Men med holdkammerater, der kørte inden mig og noget kom i mål, inden jeg startede, sagde jeg, at det var de også alle sammen. Så på den led er det egentlig okay, tror jeg. Jeg tror, alle lider i varmen, og man kan også se, det er jo ikke fordi, jeg bliver kørt over i dag. Så jeg tænker også, at de andre lider i varmen og må skrue en lille smule ned for poweren, for ikke at overophede. Så på den måde, så tror jeg, det har været meget ens, så at det egentlig gik, som det kunne. Er du tilfreds? Ja, det synes jeg. Man siger, jeg vidste godt, at Askren ville være rigtig svær at slå. Han har været rigtig skarp her de seneste års tid eller halvanden. Så på den ene side havde jeg håbet, at jeg kunne komme op og tage en anden plads. På den anden side havde jeg egentlig ikke regnet med at være så tæt på Askren på sådan en lang enkeltstart. Jeg havde frygtet lidt, at han var kommet hjem og slået os andre med over et minut. Men jeg er da glad for, at på den måde er oppe og presse ham lidt, om ikke andet. Og kan man sige, vi skiller os lidt ud nummer 1, 2, 3, når man kigger på resultatet lidt. Så på den måde kan jeg kun være tilfreds, synes jeg, overordnet med, at jeg er oppe, hvor det er sjovt. Og så i dag har jeg måske ikke lige marginalen på min side, sekunderne der, til at tage andenpladsen. Men altså, det kan jo være, at jeg får det næste år, det væk. Alt i alt, så synes jeg, kan være okay tilfreds med min præstation i dag. Super. Tak, og tillykke.